ikke nødvendigt. Vi er nummer 2 der den første gang. Det er ikke nødvendigt. Uda, vi har lige stået og snakket om det. Det er skubt til anden. Yeah.
Forfra igen! Forfra! Høsberg, søg dybt den! Høsberg, søg dybt den! Hey! Tømmer venstre kant! Sabo! Not you. Hold on. Nimmer det. Not you. Ja, godt. Videre, videre, videre. Sebo. Sebo, vær opmærksom. Sebo igen. Tur. Ja, godt. Kom ind på plads, ind på plads. Godt mod. Lille! Okay. Du må videre! Rode! Godt, rolig! Tag den for hende! Godt lavet, Sæt! Godt, Sæt! Godt arbejde, Jul. Super. Vær opmærksom, Riley, her. Det er lige her. Opmærksom! Det er spillet! Retur! Godt, Sebbe! Jul! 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 Jul
Høj, så han sparker ikke så langt der. Sted, Mikke! Ja! Mille! Hey! Hey! Sikker! Kom nu i armen, drenge. Kom nu! Det er det næste gang, vi lader os godt arbejde.
Hugo! Hep, hep, hop! Yes. Hugo, kom, før den op. Godt spillet. Godt, Rømer. Det er stærkt, at vi holder fast i den. Ja, det går videre, videre! Fodbold, kom, vi vil have det! Godt, lige til venstre! Sådan, Ole! Send ham dig! Send ham dig! Hvad så? Læg pres, læg pres, læg pres! Og så løb igen! Kom, Martin! Kom, Martin! Kom, så vil jeg skal løbe! Hvad skal du gøre, Ville? Stop, Ville! Kom, Emil! Kør, Emil! Kom, Ville! Kom ned, kom ned! Spille! Spille! Kom så. Ej, okay, okay, godt spille. Godt dreng. Godt spille. Godt spille. Godt spille. Super! Godt, Rømer! Spil med! Spil med!
Forbered op, Villas. Bare bliv der, stille og roligt. Og få Marius op i spletten. Marius længere op. Kom, Marius. Så er det dig, Niklas. Sæt dig i gang. Kom. Glimmerne. Det er bare Bole. Vi kommer lige, Marius. Kom videre. Hey, man,
Retur. Niklas, kom med retur. Han er foran dig. Rigtig. Dejligt. Tak. Kom, spille, spille med, hey! Tak! Vi er her nu! Vende spillet, vende! Godt, Mikkel, ind. Kan lidt. Er din argument? Godt, Og spille! Op, forfra! Rimeligt! Kom, Niklas, pres! Støj ligger igen! Kom! Og Vilas, kom! Kom lige på, Vilas! Kom videre, kom videre! Nordland! Og spille, Vilas! Rasmus! Kom igen, Marius! Super godt løb, Marius! Med! Det er udmærket kæmpet! Godt, kom Come on, come on.